pis, jeg skal en anden hat på. Håkun. Og Martin. Fedt. Sådan. Hvad nu? Så gør vi. Ja, det er meget sjovt. Det her er min sjov. Ro i hele Sverige, for du kører lortet. Starten så. Tak. Wow! Sådan der. Okay. Skal vi lave fjernsyn? Mikkel han kom til mig og sagde, at han gerne ville lave en cowboyfilm. Så sagde jeg, okay. Så sagde han, hvad siger du til det? Så sagde jeg, det lyder fedt. Ideen til Vildeste Vesten stammer nok tilbage fra, da jeg var måske 10 år gammel, hvor jeg fik lyst til at lave en kortfilm. Jeg fik faktisk også overtalt min far til at gribe et videokamera og så filme mig og nogle andre, jeg tror var tre andre venner ude i baghaven. Vi er rundt med cowboystøvler og fars bukser på og en lille vest. Så vi besluttede os, efter nogle mange møder og diskussioner, at vi ville lave en cowboyfilm, som havde et super fedt look. Det skulle have noget Sergio Leone, det skulle have noget sådan klassisk western, det skulle være tro mod western-genren. Ikke være en pastis på western-genren. Det skulle se rigtig, rigtig godt ud. Det skulle have nogle fjolser i hovedrollerne. Svin! Jamen, det er jo mig, der er vist, sheriff! Stefan, kom nu! Du var så kæmpefuld. Halløj, Saus! Det skulle være for guds skyld ikke være en voldskomedie. Ingen vold, ingen pistoler. Ingen heste. Hvad skal jeg holde med farten, mand? Kun tåbelige replikker. Kender du stripoker? Og dum handling. Så kører vi! Der er jo hele vejen ned igennem penisvæggen. Er du en lille mini-hest? Er det det, du er, hva? Wow. Ingen kan smadre det der kamera. Der er masser af våben med. Er der også en rimelig handling? Jo, det er rigtig vis. Jamen, Heltene må ikke have våben. Første dag. Dejligt vejr. Det er super fedt. Hvis jeg skal klippes i aften, ja, og det så ikke ser godt ud, så er det ligesom for sent. Så er der ikke noget at gøre. Jeg synes, du skal... Og jeg synes, det her er meget fedt. Jeg kan ikke forstå, hvorfor du er... Altså, Jeg synes ikke, der er grund til at blive klippet. Altså. Det synes jeg heller ikke. Jeg er ved at blive klippet. Nu skal du høre. Morten skal klippes, fordi at han ligner for meget Morten. Jeg synes, at Lina, hun er utrolig dygtig. Vi kan se, så hun klippet høje tændinger på mig. Og det er altså sin kunst, du kunne det. For helvede, man. Det er for godt. Det var det, jeg sagde. Ja, det var det, jeg sagde. Hæft, det er nice. Åh, hvor er det vildt, det der, mand. Spanish train. Tak. Første dag, er du nervøs? Jeg skal ikke klippe filmet mig med den her. Kæmpe sorg, hvad fanden sker der? En ting er at sidde ved sin computer og skrive og lave nogle karakterbeskrivelser. Men figurerne og karaktererne bliver jo først levende, når man dels får skuespillerne. Så er vi nu. Mødes med dem til en læseprøve, hvor man sidder og læser op for hinanden. Jo. Uffe! Hils! Prøv at se til højre. Der er nogle løjer eller et eller andet, ikke? Der er nogle løjer. Scene 1. Vi er på saloonen, er der igen. Niels, TT og Stefan sidder ved stambordet. Konrad, en gang bytte de pander til en sulten mand.
Sådan der, mand. Hjem efter køben, mand. Vi tager ikke noget pis. Der er bly til KG, okay? Det kan vi da også gøre her. Nej, men det er bare fordi, at vi er bare den klassiske med suppesteg, square dance, folk, der skyder op i loftet hele tiden. Skulle du også top fisen? Niels, jeg gider altså ikke leve hele mit liv på flugt. De så ikke, hvad der ramte dem, men lige pludselig... Svask! Så var den der. Der var ikke en kugle. Det var ikke kugle. Det var ikke en kugle. Det var ikke bare en mand. Det var noget meget større. Ja. Det var ikke en kugle. Det var bare en mand. Nej, det var ikke bare en mand. Fuck it, tager den igen. En anden ting, det er at finde noget tøj til dem. De er langt bedre. Ja. Så skal der prøves tøj. Man siger det, der siger mest om en mand, det er hans hat. En anden skjorte. Du har arresteret. Kan vi ikke have mere med? Så må man jo æde den. Morten skal have bryste. Jeg synes ikke, de her de er store nok her. Så... Hey! Sådan. Sådan. Godt med strømperne. Ja, så er det den her. Næststrømpe. Ja. Det er det, de gør det. Ja. Vi har mange gode råd til den her. Ja, ja, der er vi på, væk to. Yes. Ja, det er godt. Absolut, ja, der forestiller vi os mere noget. Ja. Er det her for meget? Men det var faktisk først, da vi kom her til Sverige i High Chaparral, hvor vi stod i deres kopperudstyr og tøj og himmelvitten, og man tænker sådan, hey, det fungerede. Det var først der, det skuespillerne fandt ind til deres råd. Sveder her meget under ham, mand. Hvad sker der med sveden, mand? Ja, hvad sker der totalt? Ej, øjeblik, øjeblik. Ja, Mikkel? Det var fint, når du rækker filmen op først. Værsgo! Mikkel er jo lidt en typecasting. Flot fyr. Han er jo lidt fiksen. Han er jo meget stærk metroseksuel. Super forfængelig fyr. Sort kaffe, det er slet ikke mig. Jeg er mere sådan te-drikker, du ved. Det er fuldstændig som at få fjernet hår i næsen. Lyn hurtigt overstået. Niels, han er jo, hvad kan man sige, lederen af banden Trekløveret, Niels, Stefan og TT. Og han ser lidt sig selv som den der rå type, der har styr på situationen. Hallo! Hey, hej. Hejsi. Hvad sker der med farten, mand? Når det virkelig kommer til stykket, så er han jo måske lidt mere end en kylling, end som så. Hvad sker der nu med den her skjorte? Øj, altså. Jeg går hjem og skifter. Og han tør sjældent at gøre noget ved de store ord, som han sidder og praler med. Det der sheriffarbejde, det er sgu ikke lige noget for mig, mor. Og han kan godt lide at slynge lusinger eller dåse luk røven og så videre ud til de andre drenge. Iskold dåse. Prøv igen. Står en dåse stram op til dig. Når mesteren lige åbner en dåse. Tag lige en kasse flot fyr med ned til stikken. Prøv at så står der en helt ny frisk sending. Luk røven til dig. Står der en palle. Tillykke med. Og en lille bitte dåse. Så kører vi til Niels jul her. Altså Niels, han er jo en type, som selvom der er gang i byen eller fester på lade og TT, han vælter rundt på baren med tequila i munden eller whisky i munden, så vil han hellere sidde med et vaskebræt og prøve at fange solens stråler, så han kan få lidt ekstra farve. Eller lige trimme sin skæg. Og det er at være utrolig velplejet at følge ham selv, og så skal man helst se sådan her ud. Det er sådan noget, Niels går mere op i, om han har de rigtige støvler. Det her, de er virkelig nice. Lige mig. Eller den rigtige hat, om den sidder, som den skal. Det er da ikke den, I har købt til mig? Det er det da. Det er det altså ikke. Er du farveblind? Altså, det er da ikke en lille bowler. Ej, men prøv at høre, det var den der, du pegede på nede af skrædderen. Nej, det var det ikke. Ej, nu må du fandme holde op. Altså, du står bare og peger, selvom der er hat over det hele. Og så køber vi selvfølgelig den, som vi tror, som det er, og som er herredyr. Og skjorten bestemt ikke lugter af røg. Pis, mand. Nu kommer min skjorte til at stinke. Så noget, Niels ikke kan tolerere, så er det, at skjorten lugter af røg. Dameskjort. Mor, det er min yndlingsskjort, det der. Italiensk. Fineste kvalitet. Men når han virkelig skal jeg kæmpe mod noget, der kan være farligt, eller pistoler, eller det onde, så skubber han næsten altid lige de to venner frem foran sig. Jeg ved ikke helt, om jeg minder så meget om ham alligevel. Lidt, måske. Ja, der er med dig, mand!
Jo, godt. TT, han, hvis man skal beskrive ham kort, så er han er lillebror-typen. Jamen, det er sgu da gruppepres. Præcis. En fyr med dampbarns-agtige tendenser. Wow. Hvad, jeg var stiv i går? Griff Amazon! Det er det fedeste navn. Fordi jeg starter med en kæmpe sombrero, ikke? Fyld med tequila. Hvad laver du? Jeg tror, et af de sådan største eller de mest tydelige karaktertræk er, at han ikke har nogen situationsfornemmelse nogensinde. Mine fly girls, dem var der så ikke så mange af. Og på den måde, så kan man sige, så udspiller sig en masse ting der, fordi han aldrig fatter, hvornår han skal holde sin kæft, og hvornår han skal sige noget. Og så også fordi, at du knipper for penge. Ja, det er totalt langt ude, det der sex. Prøv at høre, du er sgu da luder! Der er ikke noget ondt i ham på nogen måde. Det er fandme flot, Niels. Det eneste der, det er det med, at han som sagt måske taler, før han tænker altid. Fuck! Det er fedt. Western er topfedt. Mere western. Stephen, som jeg spiller, han er det tredje medlem af Trekløveret. Ja, det har vi jo meget. Og han er lidt anderledes end de to andre. Han er poetisk. Er det fordi jeg er tyk? Det ender i misbrug og vinterdepression. Det er da en menneskeret, hvis man står med en korsvej i sit liv, og så vælger den mindst befærdede stil. Vi må have det der carte blanche til at dræbe nogen, hvis det ikke håndhæver loven. Det er meget sindagtigt. Og sådan en opfindertype. Tænk, hvis man kunne bygge huse oven på hinanden. En dag, så vil en motor sige... En havelo. Jeg ved det ikke. Men i virkeligheden så er han ikke rigtig klog. Altså, han er så lidt... Jeg er lidt bøvet. Ja! Nå, fisse. Hvad er det? Surprise! Stefan, kan du høre mig? Ah! Mamma! Jeg har mega ondt i min hånd. I og med, at vi laver en dansk western, så kan det jo ikke være indianere eller motorcyklister, som er skurkene. Så det er jo klart, det skal være svensker. Det her er min stad! Det her er min stad! Og i og med, at vi laver den i Sverige, så er det også meget nemmere at få nogle svenske statister herover, som skal spille skurkene. Forsvind. Eller dø. En svensker? Det er pyten, Olsson. Dansk, der er uddannet. Hæsom, pojkær. Er det svensk? Der er lidt historisk reference til kampen om Skåne og Danmark-Sverige-krigen. Wow. Jeg forstår dansk-svensk krig, ikke? Så det her skal forgive at være Skåne og svenskerne, som kommer til byen og forsøger at skræmme danskerne væk og jage dem bort, sådan at forsvenske byen med, at der kommer en svensk bartender. Jeg heter Kønrad, jeg var ansvar for denne borgerne. Der er den lokale skrædder, som importerer svensk tøj. Hvad skal vi have med udstillingen? Det er bælter fra Sverige. Super kvalitet. De er svenske. Total svensk mentalitet. Præcis, Niels! Ja, det er et svensk mærke. Chia chaps. Ni finns inte på listan. Det är en svensk fest. Hvad tænkte du, da de spurgte dig, om du ville være med? Jeg blev förvånad, för att jag visste inte riktigt om det var ett skämt eller om det var på riktigt. Men jag är glad att det var på riktigt. Piss! Var värdelös som hatt. Men jävligt bra som pisspotta. Möt mig här på huvudgatan. Ska jag ta det direkt också efter... Jag ligger i din lilla paus. Lite paus sen. Møt mig her på Huvudgatan. Klokken 12. Klokken 12! Jeg kan ikke se lige så hård ud som Johan, når han spiller poker. Jeg prøver virkelig at få det her til trænet.
finte, man kan lave, når man er i det vilde sydvesten, det er, at hvis du kigger udenfor, så er der kæmpe regnvejr. Pisse. Ærgerligt svensker vejr. Du kan kigge derover. Hvis Ibi er klar, så tager vi den der, hvor Tisa er i gang med toppespillet. Perfekt. Filmtricks. Det er dag 3, og jeg synes, det er gået rigtig godt. De er rigtig gode, alle skuespillere, og vi har fået besøg af Tatjana som Ibi i dag. Hun klarer det fantastisk. Luder. Ibis første replik på hendes første dag, hvor vi skal skyde med hende, det er med vennerabat 20 kroner per put. Hvor meget tager du i timen? Med vennerabat 20 kroner per put. Yes. Jeg spiller Ibi, som der er saloonpige. Synes du, jeg har et tjusket ansigt? Som Nielsen er forelsket i. Du behøver altså ikke være super skarp for at se, du har følelser for mig. Og som der i afsnit 2 springer ud som luder. Så er jeg blevet luder. Du er så sød. Det er som et lille ær. Har du gået på en? Jo. Klar. Jeg har så aldrig skilt før det her. Hvis det forstår. Ja, jeg hedder Conor, og jeg spiller bartender her i Drengenes Stambar i den vilde vesten. Conrad, det er den type, der er lidt bange for sin chef. Jo, just. KG. Og han er ellers flink, og han bliver ven med danskerne her på det slutningen også. Og taber glas, og altså, han er en lidt af en gøjler, så kan man sige. Men... Conrad! Jasmin, tis! Conrad! Jeg giver sgu en omgang. Conrad, to ting. Godt. Jamen, jeg synes, det går fint. Det var virkelig svedigt, altså. Jeg skal lige huske mig, der klikker. Hvis det er noget, du tror, du kan klare. Det er faktisk, man får krampe af at gå sådan her. Ret længe. Det er dødsgang, det her, Niller! Der er ingen, der snakker med Stefan, før han skal op og dingle. Er der frokost, folkens? Det, man kan gøre i ventetid, mens der bliver stillet lys og kameraet bliver gjort klar, der kan man spise. Så er det sgu torsdag i Sverige. Så kan man faktisk ikke gøre andet end at vente. Og bare vente og vente, og det bliver nogle gange rimelig kedeligt. Jeg er chokket fedt, mand. Men altså, på sættet mellem takes, der laver vi ikke noget. Vi taber lidt replikker. Det bliver man nødt til, fordi Mikkel kan dem ikke. Øjeblik. Hold op. Tiden er trængt. Okay, er I klar? Drikker vi kaffe, spiser slik og prøver at holde hinanden ud. Det er det, vi gør mellem takesene. Det er jo replikker. Det gør vi faktisk meget. Mikkel, han tuder som så vanligt. Jeg er træt, fordi vi har været i gang siden klokken 7 om morgenen, så klokken er 7 om aftenen nu. Jeg synes, jeg var træt i dag. Ondt i halsen. Snottet, og det er overskyet. Så slapper du med det her! Giv over drengene. Epson! Så slapper du! Klip ind der! Ja, et lille stykke svovl. Jag spelar Python Olsson som är danskdödan, en svensk tjej som
lurar danska pojkar till sig. Du är precis som jag har föreställt mig. Sådan då Sveriges hjem till TT. Ja, hon virker riktigt sød och naturlig. Sex, sex, sex. Ja, jag kommer nog minnas allting tror jag just kring min roll. Och det var kul att jag fick ha mitt egna namn också. Kathleen Olsson, Python Olsson. Så det var lite roligt. Och så tatueringen då. Jag får en tatuering här som jag är Python Olsson. Ja, men alltså, nu är jag här nere. Vad fan är jag? Det var egentligen inte nödvändigt att klämma ut, för jag är lasso-instruktör. Lad være så stiv. Ja, ja. Fanden rest med. Jeg får det videre henne i gage for det, fordi jeg er jo ekspert på området, ikke? Og det er mig, der har kreeret hele scenen med dåsen og det hele, ikke? Jeg vil gerne have, at du starter med godmorgen, drenge. Godmorgen, drenge! Og så siger du, det er dejligt at se så mange i dag. Der står fire mennesker. Og se så mange, der er mødt op! Og så sagde det, I lige kan trække dåsen til jer, som er kagedåsen, som står der. Trækker I? Stille og roligt. Dåsen i land. Nå, det er en fræk symbolik. Præcis. Stod I den? Dåsen. Hvis I forstod den. Nå ja, du kunne sgu også godt blive mæt af dåsen, mand. Du må gerne stå her. Okay. Hvad er din rytme, mand? Jeg havde kastet lasso i 18 år, og jeg blev jyllandsmester i 1962. Ja! Ja, hvad fanden spiller jeg, mand? Jeg spiller fandango. Jeg spiller den her gut, der er med på toget, og som er den sindssygeste battle rapper. 200 år før der er noget, der hedder battle rap, så derfor tror gutterne selvfølgelig, at deres fuldstændig forældede visesang holder helt vildt. Ja, ja, du er fedt, og det rimer på shit. Lad mig gætte. Den gode og den runde og den grusomme. Ha, I lige nærmere tre tunge nemme, der er stiv strorom. Så nu springer sveden fra din pande som en fontæne. Jeg er sådan en John Wayne, der giver dig en sheriffstjerne. Få det dog ind i din spliffjern. Alright, så skal jeg altså lige have min lille cue card derovre. Eftersom at det er mig, der render med tequila-hatten til sidst. Og det er jo det højeste, man kan opnå inden for battle rap i Vesten. Hold kæft, jeg har lige været i Elkelelli, og der var bare fisse og grisefest og total gang i den. Og så vandt jeg den der festival. Det var fedt! Værs, han er sindssygt oven i hovedet, altså. Han fylder bare alt herinde. Freestyler. I dag bliver en rigtig sjov dag. Fordi i dag, der skal vi filme to scener. Hvor at Niels kommer ind til sig selv faktisk for at skifte skjorte. Hej Mutti. Og så bliver han sådan lidt forvirret, fordi han finder en sheriffstjerne. Hvad laver sheriffens stjerne her? Niels fatter ikke at hans mor faktisk ligger og straffer rundt med sheriffen. Kom indenfor til Niels' hjem, hvor vi i dag skal lave morens scene. Der ligger sheriffen stand in. Der ligger sheriffen stand in. Ej, for fanden! Vores lydmand sidder på pengeskabet. Så er vores fotograf her. Instruktør Jesper sidder heroppe på den her, oppe på kaminen med dig. Afsted. Og så har vi Martin også. Instruktør fætter. Da vi ikke lige kunne finde nogen sådan stor, dejlig mor. Værsgo. Ham som er instruktør, han ringede til mig og spurgte, om jeg var interesseret i den her rolle. Heller Juve kunne ikke. Hvem kunne jeg lade? Paprika Sten ville ikke. Altså, jeg må indrømme, at jeg gjorde mig lige nogle overvejelser. Og så endte det med, at vi tog til Sverige og ville satse på, at vi ville finde en stor dame. Det lykkedes ikke, så derfor så er det blevet Morten. Jeg bryder mig ikke om, at man prostituerer sig selv på TV. Hej! Så god tur der! Og husk, at mor elsker dig. Det er fandme den lækreste mor nogensinde. Er det den sidste? Jeg bliver så bekymret. Vi er nu i det improviserede hjemmestudie hjemme hos Tu, som skal hjælpe os med at indspille noget western musik. Så indspiller vi.
Hvad har været det sjoveste at lave, mens vi har været her? Nå jo, kom her igen. Jeg tror, det skæggeste, vi lavede, det var, at jeg skulle lave et stunt. Og jeg er på ingen måde stuntmand. Men Jesper, instruktøren, de andre, ville have mig til at hoppe ud fra et vandtårn. Der er et klip, hvor at TT han skal bungee-jumpe ud fra et kort klip. Hvor han bungee-jumpe ud fra et vandtårn. Jo, men du skal gøre det fra 5 meters højde, sømand. Ja, du skal lande, og så skal du lave et højde. Det er en så dårlig idé, det her! Din flyver. De hopper ned fra taget. Jeg er lidt nervøs i situationen. Så nu har vi fundet skumgummi, der er helt fyldt med hestepis. Og så har vi lagt det ud, og nu kan han hoppe ned. Nu er hoppet kun på 3 meter eller sådan noget. Hæft og bange, mand. Pis. Det var fandme godt lavet, det der. Det gjorde hun bare. Kæft, der er hestefald lige her. Gør det ikke ondt at ligge sådan der? Det her, det var en her dårlig idé. Hvad? Det var fandme fedt. Kæft, det var fedt. Lige mig. Og en bra semester. Jeg tror, en af de sjoveste scener, jeg har været med til at lave her i Det Vildeste Vesten, det har nok været showdownet med Uffe, hvor Niels møder Uffe i El Wapo. Der er nogle løg. Hvad var det med det? Det sjoveste at lave, helt klart ormen. Ah! Mere! Tak! Det har været fedt, det har været et sjovt hold, og helt fantastisk. Vi har taget os lidt rundt, og det har været nogle fede scener at spille, sjove scener. Yes. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige, fuck, jeg kører nu. Ja, kom med dem, mand! Fuck, hvor er jeg dårlig til det her. Yes! Jeg kan ikke finde ud af det her. Jeg er klar, Asger. Gør vi? Ja. Skrid! Nej! Så fik jeg en flot. Fuck nu af med alt det pis. Det er også ligegyldigt. Der er der lige har lagt et dørslag. Føj, en lort, du har lagt. Du står ikke og ligger ikke her. Du gør ikke. Kom nu, vi sidder for. Som vildt en pølse. Jeg tror faktisk, at der findes flere sådan Niels Juel-typer rundt omkring i Danmark, end man lige sådan umiddelbart går og tror. Altså, jeg har jo selv erkendt, at jeg muligvis kan være en af dem. Hvad sker der med banneren? Var det dårligt? Svin! Tak. Fedt. Sådan. Super fedt. Røv fedt. De er pisse gode. De skide godt. De kører rigtig godt. Overspillet til sidst der, ikke? What the fuck is going on? Hvad det hedder? Jamen normalt, så plejer jeg at være billedinstruktør eller indspilningsleder på det her, men nu skal jeg være nøgen mand, der bliver jagtet ud af byen. Det er fedt, at man kan have sådan flere jobs på sættet. Nok den sjoveste scene, det var, når Christiansen han havde sine sko der på bordet. Når han fik den gave fra sheriffen der. Men ellers er der været mange sjove scener. Men første gang jeg så det, der var jeg død af grin. Altså når han begyndte at snakke jysk, for der var jeg ikke beredt på, han skulle gøre. Du er simpelthen bare så... Der var jeg nødt til at gemme mig bag baren, for jeg grint. Hvad sker der, mand? Fuck, hvor er det gay det her, mand. Sidder der 8 mænd, og så wanker jeg dem. What? Jeg har aldrig prøvet det før. Hvad sker der? Så siger det bare, ja, på den anden side, sådan her. Ej, hvad sker der med røgen, mand? Alle drenge derhjemme, de tror, jeg skal lave fed cowboyfilm med pistoler og heste. Så vælger de så at klemme ud det her. Helt nærmest. Så går jeg galt, så kan jeg ikke finde ud af at sige. Fanden må du så, at jeg skal sige det? Stop! Mildt, kom igen! Jeg må ikke kvæle med sin fede lår! Ikke så
højt en gang til. Jamen hun vil kvæle med sin fede lår. Lad du sigt til højden nu. Prøv igen. Jamen hun vil kvæle med sin fede lår. Hånden er skæv nu. Nej, nu er det sjovt. Tak. Jo, Jens! Sådan, tak for nu i Sverige. Hej til Brødlen! Woohoo! Fedt! Western piss.